Hej med jer og velkommen til det her andet modul af e-læringsforløbet omkring relationskompetent praksis. I dag der skal vi zoome ind på den dimension af relationskompetent praksis, som benævnes mentalisering. Og mentalisering er en fuldstændig afgørende forudsætning for at handle relationskompetent. Jeg vil komme omkring vigtige pointer omkring mentalisering, og så skal I slutte med at lave en rigtig vigtig refleksionsøvelse, som styrker mentalisering, når man laver den, og den håber jeg, I vil finde værdifuld. Men inden vi dykker mere ned i mentalisering og hvad det er, så vil jeg bede jer om at bruge 5 minutter på simpelthen lige at tage en runde, hvor at dem, der har noget at sige, lige deler en oplevelse med et af de børn, som I sidste gang placerede ude i periferien i relationscirklen. Det var jo sådan der på første modul, at der, hvor der var fokus på det her med at udtrykke afstemmer for at kunne blive afstemt med børnene, at så udfylde den her relationscirkel. Så hvis I lige tager en runde nu med dem, der har lyst til lige at dele en positiv oplevelse med et af de børn, der lå yderst i cirklen her, siden I var sammen sidst, så må I meget gerne lige bruge 5 minutter på det. Værsgo.
Ja, jeg har fået ordet igen, og jeg vil nu gå ind i mentaliseringens kringelkroge sammen med jer for at forstå det her dybt centrale begreb for, at vi mennesker kan forstå hinanden. I kan se på illustrationen her, at der står en pige og insisterer på, at hun ser et 9-tal, og der står en mand og insisterer på, at han ser et 6-tal, og de to forskellige forståelser kan ikke mødes. Men så sker der det, at manden begynder at mentalisere. Han begynder at prøve at forstå verden fra pigens perspektiv, så han står altså og tænker 9-tal, og pludselig begynder deres verdener at kunne mødes. Mentalisering muliggør, at menneskelig forståelse opstår, og at vi ikke kun misforstår hinanden, eller bliver fejlafstemte, er frustreret på hinanden. Vi mentaliserer altså, når vi søger at forstå det, der ligger bag andres adfærd. Hvorfor er det, hun hele tiden står og siger 9-tal? Nå, det er fordi verden ser sådan ud fra hendes perspektiv. Og samtidig ligger der i mentalisering det, at vi også er nysgerrige på, hvad der ligger bag vores egen adfærd. Som en lærer sagde til mig, jeg er altid opmærksom på min stemme. Jeg ved, hvis den er ved at blive skinger, så skal jeg lige trække vejret. Der er ingen børn, der gider at høre på skingre stemmer. Så man har altså den her opmærksomhed også på sig selv, og hvordan man påvirker den anden. Og det, der er så betydningsfuldt for os som mennesker, når vi mentaliserer, det er, at man jo aldrig kan være helt sikker på, hvad der ligger bag den andens adfærd. Det vil sige, at man er nødt til at forholde sig nysgerrigt og åbent for den andens perspektiv. Og det er det, der muliggør, at den anden gerne vil komme os i møde. Fordi at når mennesker bliver mødt åbent, så vil de gerne træde et skridt frem. Det er krævende at mentalisere. Det er ikke noget, vi gør, når vi er stressede og pressede og rigtig, rigtig trætte. Og når vi stopper med at mentalisere, så kalder man det for vores switch point. Menneskets switch point er altså der, hvor mentaliseringen stopper. Vi ryger op i det røde felt. Vi vil bare gerne have de andre til at gøre præcis, hvad vi siger, og det skal være lige nu og her. Det kan kun gå for langsomt. Og det her switch point, hvornår vi altså ryger i affekt, som jo er de tidspunkter, hvor man tager hjem fra arbejde og tænker, det var hårdt i dag, og det kan sidde i maven, ikke, når man har været rigtig frustreret og er kommet til at råbe højt af børnene. Og det sætter sig i børnene, i det enkelte barn, der bliver mødt på en ikke-mentaliserende måde, og det sætter sig også i hele børnegruppen. Og der er det bare rigtig positivt at vide, at det her switch point kan faktisk skubbes. Der er nogle konkrete veje til at skubbe sit switch point. De konkrete veje, de er for det første, at når vi er i positiv samspil med andre mennesker, altså der, hvor vi kan mærke, at vi er afstemt, så ved man, at det simpelthen øger resiliensen i vores nervesystem, og vi får en større fleksibilitet over for stresspåvirkninger. Så det vil sige, at alle positive samspil, jer kolleger imellem fra ledelse til personale, og jeres mange samspil med børnene og med deres forældre, hver gang de er en positiv kvalitet, så styrker det simpelthen modstandskraft i nervesystemet, der gør, at man ikke så nemt ryger alarmberedskab, og det bliver lettere at holde fokus i den forreste del af hjernen. Så når vi hygger os, er det altså aldrig spild af tid, kan man også sige. Så ved man også, at det styrker mentaliseringen, når man har en opmærksomhed på, hvad der trigger ens følelser. Så hvis man igen og igen bliver sådan frustreret over nogle bestemte handlemønstre hos nogle børn, så bare det at være opmærksom på det, det er simpelthen også med til at skubbe en switch point, så man ikke så nemt ryger i alarmberedskab. Så når I jævnligt efter en time eller efter arbejde lige sådan evaluerer, hvad var det egentlig, der skete, der er I simpelthen i gang med at skubbe jeres switch point, så man ikke så nemt bliver frustreret igen en anden gang. Og så er der en tredje faktor, der er dybt afgørende, det er faktisk at have tid til refleksion. At vi ikke altid kun skal handle. Så det her med at have tid til at reflektere, det er jo derfor, at det er en central del af det her forløb, at I faktisk har, at det er tænkt ind, at der er mødetid til at få drøftet pædagogik og didaktik med hinanden. Og hvor man også går ind og forholder sig til, hvad er det, der ligger bag børnenes adfærd. Så de her tre
elementer er med til at skubbe en switch point, og så kan man tænke, jamen det er bare også, hvad med børnene? Og der skal man bare vide, mentalisering avler mentalisering. Så når vi er i stand til at møde børn roligt med en tro på, at der er en god grund til deres adfærd, og det er ikke det samme som, at deres adfærd er acceptabel, men bare det, at vi tror på, at der er en god grund, så ryger vi ikke så let i effekt. Og så påvirker det simpelthen børnenes mulighed for over tid at kunne forholde sig mere mentaliserende, så de også kan se deres del i forhold til de ting, der foregår. Så de kan møde omverdenen mere empatisk og med en højere grad af impulskontrol og med en større nysgerrighed, så vi får færre konflikter. Så når man står der i kampens hede, der er der 2 utrolig vigtige spørgsmål, som man kan arbejde på at få bygget ind på ryggraden, så man ved er afgørende for at bevare roen og bevare en mentaliserende indstilling, der gør, at børnene gerne vil følge vores lederskab. Det ene spørgsmål, det er, hvordan påvirker jeg lige nu det, der sker? Altså, har jeg snakket for lang tid? Har børnene brug for en pause? Har jeg stillet en for svær opgave, så det er derfor, at de lige pludselig begynder at karre rundt, fordi de er frustrerede, og de ikke kan finde ud af det. Altså, er der noget, jeg har bragt i spil, som påvirker situationen negativt lige nu? Og så kan man jo tit konkludere, nej, der er faktisk ikke rigtig noget i forhold til min adfærd lige nu og her. Og så følger det næste vigtige spørgsmål. Hvordan har det her barn det? Hvad har han eller hun brug for? Og jeg kan fortælle helt konkret, at jeg blev opmærksom på, hvor meget de her 2 spørgsmål påvirker vores adfærd sammen med børn. Fordi jeg fulgte, da jeg lavede min Ph.D., en lærer i 3 uger, og hun blev aldrig irriteret. Og jeg var sådan virkelig, hvad er du for et overmenneske, Bente? Hvad er det, du gør? Og så delte hun hemmeligheden med mig. Det var, at hun stillede de her 2 spørgsmål, når der var et eller flere børn, der kunne have en eller anden udfordrende adfærd. Og det gjorde simpelthen, at hun kunne bevare roen og træffe de fornuftige beslutninger, der gjorde, at det blev lettere for børnene også at falde til ro og gøre noget, der var mere hensigtsmæssigt. Så det er altså 2 vigtige spørgsmål. Og man har det jo bare inde i sine tanker, men jeg har også talt med lærere, der helt konkret spørger børnene, når der er noget. Hvad har du brug for? Har du lige brug for at få en tår vand? Altså, det er konkret at stille de spørgsmål til børnene er en kæmpe en kæmpe dokumentation for dem, at vi vil dem det bedste, som gør, at de bliver mere trygge og dermed får lettere ved at regulere deres adfærd. Nu er vi nået til der, hvor at jeg skal stoppe med at snakke, og så vil jeg præsentere den her mentaliseringsøvelse for jer. Og øvelsen rummer 3 trin. For det første, så skal I starte med at vælge et barn eller et ung menneske, som I ofte synes kan have en udfordrende adfærd. Og det kan jo være et af de samme børn, som sidst blev placeret ude i periferien. Så I vælger altså et barn, hvor I tit synes, der er noget her, der er udfordrende i barnets adfærd, måske over for jer, eller over for dets kammerater, eller i forhold til undervisning i det hele taget, eller i forhold til aktiviteterne ind i SFO'en. Og så tager I en runde, hvor I alle siger i højt, hvad I tror, at det her barn må drømme om. Så I stiller simpelthen spørgsmålet til hinanden, hvad drømmer det her barn om? Og der kan det være, at man tænker, jeg tror faktisk, han drømmer om at få en ven. Eller jeg tror, hun drømmer om at have mange flere rolige timer derhjemme, hvor hun har så mange søskende, der er altid larm. Eller jeg tror, han drømmer om at kunne lykkes fagligt. Og så er der jo mange af de her drømme, man beskriver, som man ikke bare lige kan fikse. Hvis et barn drømmer om en far, der er død, eller som barnet ikke ser, fordi forældrene er skilt, og det ikke er muligt, så kan vi jo ikke gøre noget ved det. Men ligesom når et barn er forkølet, så kan vi ikke fjerne forkølelsen, men vi kan lindre ved at komme med et Anders And-blad og et glas koldt vand eller en varm kop te. På samme måde her, så kan man også lindre. Hvis et barn drømmer om at få en ven, så handler det jo rigtig meget om at være opmærksom på, hvordan vi sætter grupper sammen. Om vi måske
udvider paletten af legemuligheder, måske begynder at være mere sammen med venskabsklassen, så barnet også har mulighed for at få en relation til et yngre eller et ældre barn på skolen. Hvis et barn drømmer om at kunne lykkes fagligt, så handler det jo om, at vi husker på, at faglighed er jo ikke bare det at arbejde bogligt. Så giver vi plads til barnets kropslighed, giver vi plads til barnets interesser, kan barnet få lov til at komme med i hjemkundskab og hjælpe med nogle ting der. Altså virkelig prøve at se, hvordan kan man give barnet nogle oplevelser, der gør, at det kommer lidt tættere på at føle, at livet er værd at leve. Og når jeg har talt om det, så vil jeg bede om at drøfte en afprøvning, som I ligesom bliver enige om at sætte i spil, som bringer barnet eller det her unge mennesker tættere på sin drøm. Ja, værsgo og tal med hinanden om, hvad et barn, som der er udfordret, må drømme om, og hvordan man kan hjælpe barnet til at få det lidt bedre her i livet. Værsgo.